Vi bragte i sidste uge snak med Torben Bugge, tidligere skolechef i Randers Kommune, der kom fra en lignende stilling i Maja Kommune, men han har også været leder af Sprogcenter Randers og konstitueret borgerservicechef for borgerservice i Randers Kommune. Og der kom han til snakken i sidste uge om, det faktisk var rigtig svært for borgerservice i Randers Kommune at håndtere de mange borgere, der skulle oprette MitID. Her fortsætter snakken. Jeg er så midt i orkanens øje og taler blandt andet med økonomiafdelingen og økonomifolkene og siger, vi er nødt til at have nogle folk ind, fordi vi kan ikke, de står her udenfor, altså de stod i lange baner. Nogle dage, der troede jeg simpelthen, der var nogen, der stod i kø til McDonald's, og det er ikke engang løgn. Det viser bare, at de havde ansigtet ned mod åbningen, ned ved os. Jeg tænkte, det bliver sgu langdags rejse mod nat, det her. Og de skulle have hjælp. Jamen det havde vi da ikke folk til. Hvor skulle de komme fra? De var der ikke før. Så vi måtte have folk ind på midlertidige ansættelser. Og vi brugte rigtig mange penge med velsignelse fra de øvre lag. Men den stakkels borger, der blev udsat for det, ja, det var hårdt for dem. Det var det virkelig. Og den dag i dag, når jeg stadigvæk kommer derned, jeg kommer samtidig derned med nogle af vores udenlandske spillere. Ikke mit eget midt i det. Ja, mit eget i det. Nej, det gør jeg. Det har jeg så fundet ud af. Nej, når jeg har nogle spillere her fra Randers FC, som kommer fra, hvor de nu kommer fra, og skal lave mit i det. Og der kan jeg stadigvæk møde nogen af dansk etnisk herkomst, som sidder dernede og siger, jeg kan fandme ikke finde ud af det her. Nu må du gøre noget, hvem det nu er. Ja. Jamen, du skal jo... Det kan jeg ikke finde ud af. Ja. Og det kan de ikke. Så det støjede også af hulen til dengang. De må have tænkt, at ham Torben, han er tykhovedet. Ham sætter vi bare ind de forskellige steder. Ja, de har nok tænkt, det der med robusthed, det hedder, han tager imod hvad som helst. Han fatter det alligevel ikke. Så der fik jeg også lidt tæsk. Nu er du pensionist. Ja. Og du har så valgt at være holdleder for Old Boys blandt andet. Ja, et stærkt hold. Ja, det er et stærkt hold. Jeg ved også, jeg snakker også i en anden udsendelse med Nicolai Brock. Ja. Allerede inden han var stoppet, så havde du ringet. Selvfølgelig. Om ikke han var klar. Ja. Jeg har også ringet til ham i dag, men han tager ikke telefonen. Jeg tror, han har sat mit nummer ind på displayet. Han kan se, når den lille tyk han ringer, så tager han ikke telefonen. Nej. Ja, det er jeg. Jeg har jo et virkelig godt hold. De er blevet østjyske mestre 6 år i træk, og det er de jo, fordi det med Søren Pedersen, Ralf Pedersen, og de stod så og holdt hinanden i skak, så de ikke væltede, fordi de stod i kæde sig. Og Mikkel Rask, Chris Sørensen, Katholm, Kamper, ja. Kasper Rasmussen, de er der alle sammen, de store stjerner. Christian Sivebæk, John Sivebæks søn også. Så det er name dropping her, du kan blive ved og blive ved. Ikke? Ja. Og det er hver mandag, og det er altså festligt. Og det, jeg godt kan lide ved det i sportens verden, det er, at her betyder resultatet meget her nu. Ja. Så de kan godt sidde derinde i omklædningsrummet og drille hinanden, ligesom de plejer. Det gør de især efter kampen. Men når de så kommer ned, og lige det, de træder ind over den hvide linje, så er der et eller andet. Jeg ved ikke, om det er sådan nogle skyklapper, der går ind. Ja, nu er det i zonen. Ja, nu er det inde i zonen. Nu spiller vi fodbold, og vi skal vinde. Ikke for enhver pris, fordi det har de deres ben forkert til nu, men tæt på. De kan virkelig, virkelig tænde stadigvæk. Og det er jo spillere, som har... Nogen har været på landshold, nogen har ungdomslandshold, mange divisionskampe, anfører for Randers, AGF og you name it. Og det er jo spillere, som er så ærekære, så det der med at spille uafgjort, det bruger vi ikke rigtigt. Og tabe, det gør vi slet ikke. Nej. Så det er en fornøjelse. Og så er der en ting mere, de heller ikke gør. Det lærte jeg. Jeg har været holdleder i 10 år. Jeg kan huske de første. Jeg spillede selv i starten med dem. Fandt ud af, her kunne jeg bare ikke følge med mere. Nej. Og så lagde jeg mærke til, hvor jeg i stedet... Jeg havde lært, at jeg skulle varme op, fordi jeg havde de her dårlige knæ. Det gjorde mange af dem altså bare ikke. Og så siger jeg til dem i fuld alvor, om jeg skulle lave en opvarmningsøvelse eller to for dem, så kiggede de bare på mig, der var dødstille. Er du fuldstændig vanvittig mand? Vi har da ikke bestilt andet i hele vores karriere. Vi spiller os varme. Og som Stig Tøfting engang sagde til mig, vi ude at spille mod AGF, hvor jeg spurgte ham, skal du ikke varme op, Stig? Jeg har sgu da varme i sædet i bilen. Så dem har jeg, og det er en fornøjelse.
Jeg elsker det. Det er jo sjovt, at Camilla Dalby og Berit Christensen siger, at jeg skulle spise sådan en kamp for dem, der tror, de spilte Jyllandsserie eller sådan, ja, hvor de bare hyggede sig. Og det var sådan en pokalkamp mod Aalborg, og så skulle jeg spille og speak, og siger, hvad gør vi med indløb? Indløb? Ja. Vi løber ikke ind, vi står bare hen. Ja. det gad de ikke mere. Nej, det er det samme her. Ja. Ja. Men du er også holdleder, reserveholdleder for Superligaen? Ja, jeg har en aftale med Pia og Stanitz og Fahad, at skulle det mangler en ved frafald af en eller anden årsag, så er jeg villig til at komme og hjælpe. Jeg bor jo ikke så langt væk, jeg kan jo gå herned. Og jeg har været med også en enkelt eller to kampe. Mm. Brøndby hjemme blandt andet. Så det ved jeg noget om, og det vil jeg gerne hjælpe med. Og så har jeg den opgave også, at jeg på kampdage, nu for eksempel i morgen, hvor Viborg kommer på besøg, så to spillere, der af en eller anden årsag ikke spiller, dem har jeg med over i fanzonen, hvor de bliver interviewet blandt andet af dig, og de skriver autografer. Og så besøger vi 5-6 skyboxer, hvor vi lige præsenterer, hvordan ser holdopstillingen ud, og hvordan slår vi Hvidovre, og, eller hvad hedder det, Viborg, og bla bla bla. Ja. Så, og så har jeg jo selvfølgelig det, der er det vigtigste. Det er for mig, den frivillige del af det, det er, at jeg hjælper Superliga-truppen med, apropos mit ID, med oprettelse af bankkonto, sørger for, at hvis de skal lease en bil, at de rent faktisk har et kørekort, de må bruge, og det er alle de der mange praktiske ting. Jeg har fået en regning her, jeg har fået en parkeringsbøde, jeg kan ikke læse dansk, hvad står der her? Jeg står bare, du skal betale, og det skal du gøre på den måde i netbank, og det skal jeg vise dig. Sådan kører og henter spillere og agenter, kører dem til og fra lufthavn og til tjek på Skyby sygehus, hvor der er en læge, vi har aftalt med. Så det fylder min tid meget ud, men jeg er frivillig, jeg vil ikke ansættes. Nej. Men du nyder det? Ja, det gør jeg. Fordi fodbold har været mit liv, siden jeg var 6 år, hvor jeg blev meldt ind i Dronningborg Boldklub et år, før jeg måtte. Min far løg mig et år ældre, end jeg var. Mm-hmm. Og det var skønt. Ja. Og så frem til jeg blev cirka 60, hvor jeg så ikke kunne mere, fordi knæet går i stykker. Så fodbold er en del, stor del af mit liv, og har altid været det. Og nu har jeg muligheden for at holde fast i noget, hvor jeg kan være med til at hjælpe, præge noget og beslutte noget inden for den ramme, der hedder give spilleren den bedst mulige hjælp. Det finder du ud af. Er der noget, du vil opnå sådan resten af dit liv? Jeg havde sådan en drøm om forskellige ting, hvad jeg skulle se inden. Men det skulle jo være sammen med min hustru, det er så svært. Mm. Det kan jeg ikke nu. Men jeg har jo mine børn og mine svigerbørn og børnebørn, især de små. Og en mere på vej. Jeg bliver morfar her i september igen. Så det er så fint. Så min tilværelse har egentlig ændret sig fra at være sådan meget. Nu skal jeg ud og revolutionere verden og fortælle verden, hvordan ting skal se ud, til at jeg lader verden sådan påvirke mig, komme til mig. Ikke? Ja. Det er det. Det er det, der fylder mest hos mig. Jeg nyder det, når vi for eksempel her hjemmekampen mod Hvidovre, hvor jeg lige har været rundt i skyboxen, og kommer her, og min søn Mads og min svigerdatter Simone har den ældste, Lille, med. Mm. Og hun ser farfar komme gående, og så råber hun farfar, mens der er fyldt hernede, og så får jeg kram, så hun næsten ikke vil slippe mig igen. Og jeg skal tage hende med ud for at vise hende, hvor man skal sidde hende. Det er klasse. Altså, der kan man sige, at i alle de chefstillinger, du har sat i, og i alt det stormvejr, du har været i, altså, der mærker du for alvor, hvad der betyder noget. Ja, ja, det gør det. Det er bare arbejde. Det er arbejde. Ja. Jeg kan godt huske, at jeg tilbage sådan havde lige en rim af huden, der hed, jamen, hvis nu jeg kan se lyset på vegne af andre i den skoleverden, som vi skal til at designe, hvordan dævlen kan det så være, at der er så mange, der ikke kan se det? Mm-hmm. Det lærte jeg sådan ind i processen efterhånden. Det kunne jo godt være, fordi de var uenige i det lys, jeg mente, jeg kunne se. Men det kan man også se i fodbold. Nu sidder du selv og
ved en masse ting om Randers FC, som ja. Andre ikke ved. Ja. Og så kan man også godt forstå, at de står udefra og tænker lidt anderledes, end du gør, fordi ja. Du kender lidt historikken omkring ja. Selve klubben og hvordan omledes. Ja. Altså, jeg kan jo, jeg tænker jo tit, at når jeg læser nogle af kommentarerne om, hvordan det er gået Randers, og jeg tænker, hold da op, nogle mandagstrænere. Hvor er det ærgerligt, at de ikke var der i går og lige fik lagt taktikken, så har vi da bare spillet efter den, så har vi sgu da vundet. Hvor svært kan det her være, ikke? Men det er jo den der, ofte den ærgelse over, at vi ikke vinder hver gang, og at vi ikke bliver dansk mester lige nu, og ja. Alt det der. Det forstår jeg godt. Og der tager jeg mig også i nogle gange, og sådan løb med strømmen og tænker, det er utroligt, at vi ikke bare vinder. Ja. Jamen, det er der sikkert en årsag eller flere til. Men der er nogen, der ved noget om, hvordan vi skal gøre det, så det er fint. Ja. Men det er jo et fedt fodboldspil. Jeg elsker det. Det favner alle. Det gør det. Og det er ligesom også rent taktisk, man bliver aldrig færdig med det. Nej. Det flytter sig hele tiden, ikke? Jo. Og bare det, nu der, da den første Thiemsen scorer, den larm, hvor 5.000, det var vist ikke alle. Der var vist et par stykker fra Hvidovre, der ikke råbte med. Men ellers, vum, ikke? Ja, altså. Så er der sgu liv på, ja. På lægterne. Det er en fornøjelse. Og den samme stillhed var der så, da Hvidovre de udlændte? Ja, det ja. Var der. Døde stille. Der var der to Hvidovre fans, der larmede. Nej, de var på toilet, så dem hørte vi ikke. Så. Men det er dejligt, og man kan sige, et eller andet sted, så beskæftiger du dit liv med familie. Og ja, reelt set, hvis du selv kunne få lov at vælge fra en hylde med fodbold. Ja, og jeg må sige, at Randers FC er en veldrevet virksomhed. Altså, den er bare smurt. Altså, den kører. Ja. Administrationen kører, når der er matchdage. Alle ved, hvad deres opgaver er. Og det, der ligesom går lidt på tværs, det finder de ud af lynhurtigt. Det er ikke sådan, de skal sidde ned i rumkreds og lige aftale. Så kan de også bruge den gamle her til at sige, kunne du ikke lige finde Oliver Olsens mor her til morsdag, inden vi skal ind, hvor hun havde forbudt sig. Ja. Hvorefter vi løb forvirret rundt og fandt hende, men hun havde fundet det også, vi havde ikke fundet det inde. Nej. Nej, men det var virkelig sjovt. Hvem var det, der gik ind med sin svigermor til morsdag? Wes Dammers. Var det Dammers? Ja. Sin svigermor med hende? Ja, og jeg spurgte ham i fuld alvor inden kampen, om det var med vilje, eller han var kommet til at skrive forkert, og hvis det var sådan, at han manglede penge, han da bare kunne spørge mig, jeg kan da godt, jeg er jo pensionist, jeg har lært lidt på bogen, ja. Og der ikke at invitere og fedt for svigermor. Og han grinede han bare. Men det var ham. Men det er jo også det sjove ved de spillere, som det har man hørt tit også, blandt andet har været Søren P.'s fortjeneste også. Ja. Selvfølgelig der er ham, der leder og sender signalet ned af det der med omklædningsrummet. Ja. Jeg husker, Morten Carlsen sagde på et tidspunkt, da han skiftede til Esbjerg, hvor Randers var dernede, hvor jeg snakkede med ham efter kampen, hvor han siger, Bo, jeg savner omklædningsrummet i Randers. Fordi omklædningsrummet i Randers har altid kunnet et eller andet. Det kan de også. Ja. Det kan de. Og jeg fornemmer det jo nu, hvor jeg kommer ned og tager fat i hver enkelt spiller, jeg har brug for, der har skrevet et eller andet til mig, eller jeg skal hjælpe dem med. Der er en dejlig stemning. De er gode for hinanden dernede, og på hver især finder de sammen og på kryds og tværs. Så det er et godt omklædningsrum at komme ned i. Og det hele taget tror jeg, min oplevelse er, at jo mere jeg kommer rundt i hjørnerne også, at hele maskinen bare fungerer. Den kører. Og jeg kan også godt forstå, når de så taler om, at de gerne ser en investor, at de vil have lov til ikke at sælge ud af både hverken arvesølv eller arveguld, men holde fast i det, der er kendetegnet ved ja. At være Randers FC. Og det kan man jo netop på grund af, at man har penge på bogen, man har overskud, det kører fornuftigt sportsligt. Ja. Var man i knæ, manglede millionerne, som vi så med Esbjerg for eksempel, ja. Så er det de scenarier, der kommer ind. Det er quick fix. Ja. Nu er de heldigvis. Står jeg og siger heldigvis tilbage på lokale hænder igen. Ja. Men Lynge og Company, der er ingen tvivl om, de har fuldstændig styr på, hvem de sælger til, hvis det er. Det er nogen, der kommer med de rigtige kompetencer og idéer. Og det har det helt sikkert. Det har jo også en afsmittende virkning i en administration og ledelse. Ikke? Fordi Søren har jo også en heldig hånd. Mm-hmm. Og heldig, det forstås som en god hånd, en kløgtig hånd, i at låne, rekruttere, købe og sælge spillere. Derfor spiller vi også noget rigtig, rigtig godt fodbold. Det er jo fordi virksomheden fungerer, og fordi man har de rigtige... Ja. Vi kan altid diskutere spilkonceptet. Det må træner tage sig af, det kommer ikke mig ved. Men
Men jeg kan bare konstatere, at der kommer point på bogen. Så det er jo det, som folk kommer ned for at se. De har set hold, der sprudler, og det men kan det, jeg men, love. Men det er jo også sjovt med professionel sport. For jeg kan huske også, at Thomas Berg var lidt træt af, hvis der kom en startopstilling i avisen osv. Og hvad så? Altså, modstanderen er jo klar over det. Men det er marginaler. Ja. Små procenter hele tiden, de jagter. Ja. Banen skal vandes i pausen og så videre, så vi har nemmere ved andet. Ja. Alle de her ting, og det kan du opmærke, som du siger, en organisation, der fungerer. Alt er tunet, og det er du nødt til, for at du kan blive ved med at dreje på nogle ting. Simpelthen. Så skal tingene spille, ikke også? Jo, og der er ingen tvivl om, at når man for eksempel går, som spiller går ned, og man ser, at der sidder 5-6.000 her, og med banen, i hvert fald i øjeblikket, ser rimelig fornuftig ud, så vokser man også lige et par centimeter og tænker, at den skal nok lige have en ekstra skalle. Og det synes jeg jo, det skal de bare levere på. Hvad med dit knæ? Hvordan er det? Jamen, jeg spiller jo ikke mere. Det gør jo ondt hver gang. Jeg skal sige, at jeg ikke vil ind og spille, fordi jeg vil jo gerne, men jeg tør ikke. Altså, jeg har jo fået et helt nyt knæ. Ja. Så jeg kan gå til spinning med min datter, fordi det tvinger hun mig til, for jeg ikke bliver alt for tyk. Så må jeg løbe nogle korte ture, har jeg fået lov til at kirurgen. Det er livskvalitet, kalder han det. Ellers så er løb jo no-go. Så det holder mig jo lidt i gang. Og så har jeg for første gang i halvandet år spillet paddel med min søn Mads og min svigersøn Michael, og så en fra Mads' firma her i weekenden. Og jeg vil godt indrømme min lukkekreds her. Det har taget mig 3 dage bare at kunne gå rimeligt uden at man tror, jeg har ondt et eller andet sted i maven, der gør, at jeg er nødt til at gå lidt akavet. Jeg er totalt smadret. Og når Søren Pedersen siger til mig, at nu må hans karriere, fodboldkarriere på Aalborg også være forbi, fordi han bliver altid, han vil jo spille paddel, og så siger han, det er fordi, han spiller for meget Aalborg, og jeg siger, det er fordi, du spiller for meget paddel. Mm-hmm. Og så sagde jeg til ham i går, at nu var jeg et fysisk eksempel på, at det er paddel, der gør, at det er svært at spille Old Boys. Og så siger han, du ved ikke, hvad du snakker om. Nej. Så, men det er det. Så jeg kan godt få tiden til at gå. Men jeg har også fundet ud af, at jeg godt kan være alene i mit privatliv. Men jeg har brug for at være sammen med nogen og være noget for nogen. Og det får jeg jo lov til her. Ja. Inden for de rammer, der er givet. Der er ting, jeg ikke blander mig i, jeg ikke skal blande mig i. Og det gør jeg heller ikke. Du kan godt lade være med at have en mening om, mening. Nej. Altså hvis nogen bare antyder, at de gerne vil høre den, det er sådan, jeg hører det, de gerne vil, så vil jeg jo gerne hjælpe med et godt råd. Og så er det jo også det her med at være der for dine børnebørn, og stille og roligt, de vokser op. Og ja, det er det. Den er sådan lidt gratis, ikke? Jo. Kan man sige, sådan, man kan altid aflevere dem igen til forældrene. Jo, ikke? Og det gør jeg også. Ja. Og så og siger, at jeg glæder mig til næste gang. Ja. Og det gør jeg også. Så skal vi have is og slik. Det kan jeg love dig. Og hvis de ringer og spørger, må vi komme op til dig, farfar, så skal vi have chips, peanuts, slik, snoller og is. Så siger jeg, i den rækkefølge, nej, det er lige meget. Ja. Det er skønt. Ja, det er fantastisk. Og god fodbold og frivillighed. Ja. Det er jo det, som vi har snakket meget om også med Randers Kommune blandt andet. Det her med at få flere frivillige. Ja. Hvad er det, du mærker, når du er frivillig? Jamen, jeg oplever jo glæden ved at kunne blive brugt til noget, som jeg har en smule forstand på, og har glæde ved at deltage i. Altså fodbolden, for eksempel. Ikke? Og så jeg er kommet dertil, hvor jeg har brug for, at det skal være seriøst, det jeg beskæftiger mig med. Altså, når jeg for eksempel har det Aalborgshold, som jeg ved går ind, fordi de vil vinde hver gang, så passer det mig fint, fordi jeg tror, jeg vil have svært ved, jeg vil være ærlig at sige, jeg vil have svært ved at være holdleder for et hold, hvor det var ligegyldigt, hvad man fik ud af det, når man mødte hver mandag. Mm-hmm. Så ville jeg tænke, altså, en kold øl bagefter, den kan jeg godt tage hjem på. Men er det selv, også fordi, du selv er en vinder, eller hvad? Ja, det er det. Jeg har brug for, at man præsterer positivt forstået, at man gør sit yderste. Det har man pligt til, hvis evner og
andet vilje er til det. Og det har jeg fået at vide hjemmefra, at det har man pligt til. Og det synes jeg, det vil jeg gerne se, og det vil jeg gerne gøre. Og jeg vil gerne være sammen med nogen, der også vil det. Ja. Og jeg kan også snildt forstå, hvis andre tænker, jamen det er ikke resultatet som sådan, der er interessant for os. Og det er også fint. Det er bare ikke der, hvor jeg skal være så. Fordi jeg vil stå måske og blive irriteret over det. Over at man ikke lige flæsker igennem, eller løber lige lidt hurtigere. Ikke? Altså, det kan jo ikke passe. Altså, for fanden. Bolden hopper jo ikke, fordi der sidder en frø i det. Kom nu videre. Det tror jeg, jeg vil have svært ved. Men med den der, hvor Søren P. siger, at det var lige mig i toppen, vi spillede jo kun uafgjort. Det siger Søren P. aldrig. Nej. Så det er slet ikke aktuelt. Men han er meget hård. Også, det er lige før kamper ikke er god nok til at være med mere. Er det dig, der skal give ham beskeden på et tidspunkt? Ja. Søren nu? Ej, Søren jeg tror, Søren har sidder der nede ære i og kan levere noget godt paddle. Ja. Og han kan ikke få... Måske er kroppen der, hvor old boys fodbold og paddle sådan lige op og ned af hinanden, det ikke hænger sammen. Men skal vi ikke også være ærlige, fordi Søren han spiller altid højre bak. Mm. Og Søren er faktisk bedre teknisk, end folk lige regner med. Ja, han er ret god til det. Han er faktisk ret god, ja. Han spiller jo... På det old boys hold, jeg har her, der spiller vi ikke med fire forsvarsspillere. Det er unødvendigt. Altså, det er, altså, når man har Ralf og Søren stående som stopper, ja. Eller hvis det var Mikkel Rask, der stod der, så kunne man nøjes med at have de to, og så Baks, bare de stod nærmest op. De står nærmest op på siderne af angriberne. Og nogle gange har jeg den mistænkt for det, fordi de ikke gider løbe med tilbage, for de to gamle, de tager sig nok af. Men Søren er faktisk en rigtig teknisk god fodboldspiller. Ja. Han kan nogle gange forfalde til, at hans, når han har kedet så længe nok, det er, at kommer der ikke snart en angreb, jeg kan putte bolden imellem benene på, ja. Og gerne flere gange. Og er nødt til at sige, at han er en god fodboldspiller. Hvad er der af hold, der kan matche dem? AGF, nu siger du selv, at de har de et fornuftigt hold? Nej, det har de har deres 35. Vi spiller jo 35 års rækken for at få modstand. Og vi har ikke så mange, der er 30 år. Men Aarhus Fremad og Forvang, det er de tidligere Silkeborg. Ja. De spiller over i Forvang nu. De er rykket fra 30 års, som er den yngste række. De er rykket op i 35, fordi der ikke var så mange 30-års hold. Og vi skal blandt andet møde Aarhus Fremad og Forvang de næste to gange. Og der vil vi få meget modstand. For det første, fordi de er yngre end os. Og for det andet, fordi de er nogle rigtig gode fodboldspillere. Men det er så det, der kan tænde mine spillere på Aalborgsholdet. Okay, nu er det ikke bare sådan walk over, hvor vi ligger og spiller pjatbold. Nu er der altså nogen, der tager fra. Jeg tror, AB havde noget med Gårdsø, ja. Og han har snakket med Søren, og de har aldrig tabt en kamp. Nå, men så skal I da prøve det. Altså, så I satte en kamp. Det kom de så også, det så spillede vi en træningskamp og slog den 3-1 i Aalborg. Ja. Så jeg har ikke hørt fra Thomas siden. Nej. Men det er jo egentlig lidt sjovt, alt det her. Ja, det er det. Ja. Og meget af det, de også kommer efter, fordi der er jo nogen, de bor jo i Aarhus, Viborg og alle mulige. De kører jo i Skanderborg. De kommer jo ind og spiller en hjemmekamp i Randers. Og spiller i Aarhus i udekampene. Og det gør de, fordi de gerne vil være sammen. Og så fordi de godt lige vil huske hinanden på de der fadæser eller det modsatte, som de har oplevet gennem mange år sammen. Ja. Så det er rigtig festligt. Men er det ikke også lidt befriende? Nu kommer du som tidligere skolechef, tidligere skoleleder, og så over i en forening med fodbold og sådan nogle ting. Det er sådan lidt lige, det er de frie markedskræfter næsten jo. I idrætsforeningerne. Ja. Hvor nogle gange, så kan man godt blive lidt træt af det der. Ja. Kom nu. Ja. Altså, hvor man kan sige, man må formode, når man går til sport, så er det fordi, man gerne vil. Ja. Altså, fordi man gerne vil vinde. Ja, og det er jo lidt den, man søger i en skoleklasse. Vi skal få dem op og stå på tæerne. Ja. Det skulle de vel, fordi de gerne vil lære noget. Ja. Så er det vel, fordi de ikke vil lære noget. At de ikke kommer op på tæerne, tænker man nogle gange ikke. Ja, eller nogen er... Det kan jeg godt købe ind på, at nogen har så meget andet i hovedet hjemmefra, altså, som ikke fungerer, hvor man tænker bare det at få dem op i skolegården og få dem ind i en klasse, det er altså stort. Hvor de nærmest derhjemme jo
skal overleve dagligdagen, fordi ting ikke fungerer med far og mor, hvis der er far og mor. Og så det kan jeg godt forstå. Ja. Men verden ser anderledes ud, når du kommer ned på en fodboldbane, ikke? Fordi det er så simpelt i Aalborg. Nu har vi så kun 70 minutter, det er også lige det, vi kan få luft til. Men det handler om, at vi skal vinde og have 3 point, fordi det er derfor, man spiller i en turnering. Det er for, at nogen bliver nummer 1, og nogen bliver ikke nummer 1. Mm. Og hvis man ikke, synes jeg, går ned for at præstere, for altid at forsøge at blive nummer 1, så skal man lave noget andet, synes jeg. Men det er også sjovt nok, at de stadigvæk bevarer kærligheden til sporten, når man tænker på de Superliga-spillere, ja, som render rundt på et boys-hold nu. Hvad de har spillet af kampe, og Søren har vundet pokalfinale, og det har Ralf også. Ja. Og, at de så stadigvæk kan gå ned og spille noget boys-kamp. Det kan de. Og stadigvæk have den passion for det. Det kan de. Chris Sørensen spiller med, han er 46, han spiller som en på 27 nogle gange. Mm-hmm. Det vil han elske mig for at have sagt det her. Ja. Nu får nok gratis vinduesbusning de næste 2 måneder. Men at få Chris ind og få et frispark, eller et hjørnespark, eller et straffespark. Altså frispark og hjørnespark, det er næsten straffespark for os, når han får bold med det venstre ben. Ja. Altså, er det, man kalder en bucket list, en træskoliste? Det er jo noget af de der ting, man gerne vil nå at opleve, er det ikke sådan der? Jo. Ja. Men lige nu, der virker det som om, at du faktisk lander et sted. Det vil du bare leve og ånde i her, ja, indtil du ikke kan mere. Ja. Ja. Skal du bæres derfor? Ja, det skal jeg nok. Jeg ved du hvad, jeg havde sådan en ambition om på et tidspunkt, da jeg fik på et tidspunkt, jeg var træner hernede også, og fik bevilget et A-trænerkursus. Jeg har noget så. Ja, skiftede så job og fik nogle arbejdstider, der ikke kunne matche det, så måtte jeg sige farvel, til det, men inden da havde jeg sendt nogle papirer ind, hvor jeg blev spurgt om, hvad sådan min langsigtede mål var. Det var enten at have sådan et job, som Rasmus Bertelsen havde. Det var jo ambitiøst, ikke? Mm-hmm. Eller sådan et job, som Søren Pedersen havde. Ja. Og på det tidspunkt var Michael Gravgaard direktør, sportsdirektør, og så fortalte jeg ham det, og så grinede han og sagde, du er sgu ikke rigtig klog. Det har du ikke ret længe, det job. Og det fik han jo selv ret i. Ja. Men nej, altså, jeg synes, jeg er grounded i det, jeg laver nu. Har det rigtig godt med det. Har ikke sådan, det er ikke sådan, at når jeg tænker tilbage på mit arbejdsliv, har jeg nogen af de der storme, vil jeg have gjort tingene meget anderledes. Nej, jeg vil sige omkring skolestrukturen, synes jeg måske, at embedsværket fik for mange tæsk i forhold til, hvad der var et politisk projekt. Ja. Mere end godt var. Og jeg forstod godt, hvorfor at borgere, brugere, var frustrerede på et højere niveau over, at de ikke kunne komme tættere i dialog og ansvarliggøre politikere, som skulle tage de beslutninger, de skulle tage. Ja. Fordi hver gang så sad der et mellemled, der hed embedsværket, i det her tilfælde så primært mig, som var sådan en lynafleder. Mm. Så se de bagklogskabens ulidelige klare lys, så skulle det måske have været et fromt ønske til hele den proces. Ja. Og nogle af politikerne ville faktisk gerne mere, men der var ligesom lavet sådan en forståelse om, at det her, det var et, rammerne var givet politisk, det må dem besværket stå på mål for. Der skal man også tænke lidt lige nu, hvor der er Nordic West, der er altså nogen, der har det hårdt lige nu. Ja, det er der. Med kommunen, ikke? Ja, det er der. Det skal man huske. Ja. Torben, lad det være ordene. Og jeg håber, vi har dig rigtig mange år endnu. Også på det boysholdet. Det håber jeg også. Men du spiller ikke mere? Nej, jeg tør ikke. Men jeg har lyst. Hver dag, hver gang, jeg bare ser, der er noget, der ligner fodbold. Så er jeg klar.